Så er vi tilbage igen. Vi kan se, det er den der douchebag der, vi skulle smadre. Jeg har slået en gang på ham. Jeg går ind for ham. Kom så, go. Nico, de er to. Jeg er jo en bandit, så de selvfølgelig er bange for mig. Fuck! Ham der er et hjælpsvær! Hvad sker der for ham? Man kan ikke slå ham. Sådan der. What? Han får sat den. Hackeren eller sådan noget? Jeg skal bare have det der kill. Jeg skal have den her. Pas på bag dig! Zombie! Jeg slagter ham! Nice. Men hvis han slår os en gang på, så er vi døde. Ja, nej, for han har stensværd i hånden. Han har træsvær, hedder det. Ja, træsværd. Okay, jeg tager lige ansvaret. Jeg har ikke noget. Og det har ikke så meget tilbage, men den er der. Kan du lige loot det der? Jamen, jeg har smidt alt muligt lort. Nej, det gør jeg også lige. Kigger du ikke lige bagved os? Der er lige en, der skal kigge, tænker jeg. Ja, sådan der. Jeg skal have en håbe på mig, jeg skal have en skål. Og jeg nok skal lige have 2 træsvær. Jeg har 2 læger. Ja, jeg har 1. Så bare smid en af dem ud. Jeg tænker, vi begge 2 skal have en. Nå, hvor meget liv har du? Jeg har 1,5. Kom lige her. Okay. Ja. Så får man lige igen. Det får jeg også XP shot på. Kan du godt lige hænge mig? Jo, hvordan? Først hvor mange bandage har du? Jeg har 1. Så bare lige tage den her. Okay, slå først på mig med bandagen, og så slå på mig med saksen. Du højreklikkede på bandagen, gjorde du ikke? Jo. Du skulle have venstreklikket. Jeg bruger min egen. Ja. Ja, sådan der. Og højre klik også med, eller venstre. Så slår du på mig igen. Sådan der. 15 XP, fuck hvor fedt. Det er faktisk mega nice der. Ja. Sådan der, tak skal du have. Det er ikke fordi vi får så meget ud af det, men vi får jo lidt, og det er det lille... Har du en burpil? Ja, jeg har 3 pile. Jeg kan selvfølgelig... Zombie. Hvor? Jeg kan lige mit janks være klar ind i. For sådan! Du løb lige rangt ind for. 2 sekunder, jeg skal lige spise noget cookie. Okay, jeg sætter lige tøj sammen. Ja. Men sidste episode, den blev jo næsten 40 minutter. Jeg ved ikke, om jeg overgår at dele den op i 2. Det var på grund af Mads. Ja, på grund af mig ikke glemt at sætte time på. Det tror jeg lige, jeg gør den her episode. Det var meget smart. Ved du hvad, jeg tager bare til den er 22, så er der vel gået 4 minutter af det. Tror du ikke? Det må være fint. Jo. Så når klokken er 10, så smutter vi. Og så optager vi måske igen. Ej, det tror jeg ikke. Så er nok alt for mange videoer. Ej, det er selvfølgelig ikke alt for mange videoer, men fuck det. Screw it! Nå, skal vi smutte videre, eller skal vi blive i den her by og bare vente på folk, de kommer og bare smadrer dem? Det er i hvert fald meget by, hvor der kommer mange folk. Er du bandit egentlig? Hvordan ser jeg egentlig, om du er bandit? Det står efter dit navn. Hvor er han? Efter dit navn, der hvor der står vulkanmand, der er en fjende. Han har fucking en pickaxe. Jeg kommer til at ramme dig med buepil. Jeg går for ham. Okay, jeg har en zombie bag dig. Ja, bare tag den. Hvis du kan loote den, så tager jeg ham her. Han er efter dig. Ja, pickaxe, det skal jeg have. Tak. Så kan vi nemlig begynde at smadre ting. Hvad er det egentlig, vi gør med pickaxe? Jeg har dræbt 26 zombier, fucking. Jeg har dræbt 11. Hvad gør vi med pickaxe? Jeg forstår det virkelig ikke. Jeg kan ikke huske det. Jamen, det kan man heller ikke. Smadrer bare de der 2 med træsværm. Næsten lige før man skulle lave en ny mand bare. Oh shit, mit HP, man. Hvor meget har du? Så tag en indstil på det. Jeg har ikke flere. Jeg har 4 for dem. Her, tag lidt den her. Tag lige noget vand. Jeg var helt nede på 1 kun. Nice. Shit, det var godt, du sagde det.
Og det kunne være fedt, hvis du blev det ikke det der værre end bandit. Hvad er det? Er der noget, der er værre end bandit? Ja, der er et eller andet, det er 20 kills eller sådan noget. Det kan vi da godt komme op på. Nu skal vi bare lade mig få alle killsene. Er der noget? Har du fundet noget deroppe? Hvordan fanden nu egentlig man kommer op på Kisten det? er looted. Hvordan fanden kom du op? Jeg tager stigen. Er der en stige? Nå, Ja. jeg er lidt ved at finde den, du ved. Hvad var det? Der går en mand der. Der er en mand der. Nede i vandet. Jeg kan se ham. Jeg tager ham. Jeg tager ham bare med træsvogn. Jeg skal fandme ikke begynde at skade på mig. Hvad? Og det ligger faktisk godt. Shit! Jeg kommer. Et halvt HP. Du dør. Jeg er død. Er du? Ja. Der var du sjov med mig. Vulkan, mand. Slog jeg dig ihjel? Ja. Du står og kigger ind i en væg, man. Jeg går lige ind og smadrer dig. Åh! Okay, minus 3. Væk. Nico, hvad fuck gør jeg? Du har alt for meget loot på dig. Bare tag mit stensværd, mine 2 bottles, og min buompil. Du skal lige se, hvad fuck du har. Din bottle, den er der. Der var din bottle. Så din pil lige der. Og så er jeg død lige pludselig. Hey, jeg læste lige det der med pickaxe. De står der vist ikke. Det burde det. Ej, nu dør jeg. Hvorfor? Fordi de er så mange på mig. Nå, jeg er død. Wheat, melon og mushrooms kan man bruge en le til. Ja, men det står jo ikke noget med pickaxe. Nej. Use a shovel to break cobwebs, cactus, and dig up graves. Okay. Some graves can be dug up with the iron shovel. Look for graves. Break with much cobblestone and see what you dig up. Ja, hvad er det der for noget? Det er fordi du kan grave den her op med en iron skål. Hvad så? Altså, den der much cobblestone, så kommer der vist en zombie op. Okay. Jeg ved ikke. The axe has a hard swing and can hit groups of some. LOL, vidste du godt det? Slow swing, okay. No, nice. Den er jo okay så. Okay, jeg er på 2900. Nå, jeg tager lige. Nej, men det er bare mig, der gør det, for jeg er et lortested. 2000 minus 2400, det er endnu værre. Der er ingen by nærmere. Test, det er minus 1500. Håber jeg kan se noget. Den der er ikke rigtig noget at se. Hvor er du hen selv? Jamen, jeg ligger mig til at dø. Nå, der kom det samme. Ouch. Prøv at huske at tage din bandage, så får du lige sådan en ekstra liv. Jo. Undskyld, jeg hoster så meget. Hvad? Der var noget galt i halsen, tror jeg. Jeg har i hvert fald ondt i halsen. Jeg kan se banditten. Er jeg stadig bandit? Jamen, du er for evigt nu. Er jeg for altid bandit? Det vil jeg da tro. 1500. Jeg er på minus 1700. Og jeg er et Eller 700. 700. Jeg skal hen på 1800. Jeg begynder bare at gå. Vi mødes ved 1800. Jo. Der er der en god by. Det er nok kedeligt det her. Det er nok sjovt engang, som lige før, hvor... Bare klip, eller... Ja. Jamen, jeg orker godt ikke. Og du kan ikke, eller hvad? Hvad? Det kan du ikke. Jo. Bare nemmere det andet. Vi kunne bare stoppe den, tænker jeg. Nico, vi kunne bare stoppe den, så bare få en lille. Ja, fordi at jeg spurgte hoppet ind i byen, så har jeg lige 15. Nej, 15. Skal vi ikke bare stoppe? Vi har bare en lille episode, altså. Sådan en 10 minutter lang episode, det er fint nok. Ja. Så vi smutter nu. Vi døde man sige. Ja, vi ses i den næste episode af hvad fanden vi nu laver.
Men det er alt muligt random, der kan komme. Jeg ved det aldrig. Så vi ses, YouTube. Bye bye, boys. Hej. Venner. Ja, og venner, og kvinder, og mennesker, og dyr, og æber. Hej. Og katter.